Wow, jeg har så mange materielle goder. Jeg har bare så mange rengøringsmidler, det er helt vildt, altså. Jeg har det så godt. Jeg har ikke noget. Den gyldne middelvej. Lidt, men godt. Signe. Livet er lidelse. Lidelsen har et ophav. Ophavet er begær. Lidelsen har en ophør. Ophøret er nirvana. Vejen ud af lidelsen er den 8-foldige vej. Den 8-foldige vej. Guiden lige til dig. Yes. Den rette anskuelse, den rette beslutning, den rette tale, den rette handlemåde, den rette livsfølelse, den rette stræben, den rette besindelse, samt den rette koncentration. Livshjulet som Sara. Jeg bliver født og genfødt. Reinkarnation. For jeg er simpelthen stok inden livshjulet. Hej Benedikte, hvad laver du? Altså, jeg hader bare at sige det, men jeg er en slange. Jeg er hadet. Okay. Hej Signe, hvad laver du? Det ved jeg ikke. Jeg er dum. Jeg er en gris. Nå, okay. Hej Grøndal. Hej. Hvad laver du? Jeg er mega lækker, fordi jeg er en høne. Okay. Og derfor er jeg begæret. Ja, okay. Okay, det kan jeg godt se. Nej. Årsagskæden. Alt, der gør, at vi holder ved livet. Vores livstørst. Jeg tager min flugt i Buddha. Jeg tager min flugt i Buddha. Jeg tager min flugt i Dharma. Jeg tager min flugt i Dharma. Jeg tager min flugt i Sangha. Jeg tager min flugt i Sangha. Oh ja.